Velkommen til Jyske Bank inde på Gammel Kongevej 136. Inde på Gammel Kongevej 136, der siger de om den her bil, at Jyske Bank tager det som en joke. Jyske Bank, de siger også, at de siger, at den her sag, som handler om Jyske Bank og deres troværdighed, den er tabt i landsretten. Der er godt nok en sag, men den er ikke berammet i landsretten nu. Men inde i Jyske Bank, der siger de allerede, at den er tabt. Men derudover, så har jeg, for at gøre det lidt sjovt, så har jeg lavet en konkurrence. Den hedder, at du kan vinde 40.000 kroner, hvis du kan modbevise det, der står på bilen. Altså, det vil sige, der er altså 8 spørgsmål, som jeg siger, 8 spørgsmål op til millionen. Dem kan du finde på Banknyt, 8 spørgsmål, og der er link. Og jeg synes også, at du som ansat i Jysk Bank, du skal gå ind og klikke på banknyt.dk, og så skal du finde de link. Og så skal du gå ind og svare eller modbevise 8 gange, hvad jeg skriver om Jyske Bank. Og så kan I få som ansat 10% ekstra. Og hvis du er ansat i koncernledelsen, eller i bestyrelsen, eller repræsentantskabet, eller anden af de højere, altså de højere afdelinger oppe i Jyske Bank, I kan få 20% ekstra, hvis I kan modbevise det, jeg skriver. Og hvis I kan det, så kunne vi også starte med at ringe til politiet og sige, at man, vi bliver beskyldt for bagvaskelse. Det er altså inde på Gammel Kongevej, 136, der kan jeg lave et tillægsspørgsmål, eller I kan vinde 5.000 ekstra, hvis I kan modbevise, at selv inde på Gammel Kongevej, der sidder de og lyver. De siger, at denne her sag er tabt i landsretten. En sag, som ikke engang er berammet nu. Det er meget godt gået. Men husk nu, 8 spørgsmål op til millionen, og det er bare sjovt. Og det siger Jyske Bank også. De tager det som en joke. Men det er en voldsom joke. Og hvorfor får den her bil lov at blive holdende? Det er fordi, Jyske Bank kan ikke gøre noget ved det. De kan intet gøre. Det er fordi, det er sandt. Men bevis nu, hvis det ikke er sandt, og så tjener nogle penge, og så kommer jeg videre. Kan jeg bevise, det ikke er sandt, så skal jeg nok fjerne reklamerne, ikke? Hej med jer.